og velkommen. Jeg hedder Sara, og jeg vil gerne guide jer igennem dagens program. Vi starter med Lykke, som har taget hele vejen til Athen for at se, hvad klimaændringerne gør der. Sara, mange tak. Og hør i Athen, at opvarmning efter folk går i Nu til professoren. Vi har sendt Christian ud i marken, for han vil nemlig gerne interviewe en professor og se, hvad hun vil bidrage med til klima. Goddag, Sara. Vi er taget over til en professor for at høre om hendes bidrag. Hej, og jeg har puttet syre i den her, for vi skal nemlig lave CO2. Jeg putter bagpulver i nu. Og vi laver noget CO2. Og det skal nok gå godt alt sammen. Lad os gå og putte ballonen på. Og nu CO2'en. Spræl op. Farvel. Og her har vi ballonen med CO2 i, og altså hold for ørerne. Vi siger tak til dig, Christian. Okay, nu er der faktisk ikke mere på programmet, så jeg vil bare sige tak til Lykke, Maiken, Daniel og Christian. Au! Og Christian. Hej hej! Hej hej!